buler skal til at slå igen. Her kommer kastet. Den er ramt. Inde. Inde. Ude. Ude. Inde. Det står 10-10 her efter 9 innings. Fantastisk! Den mægtige mule er en glimrende boldspiller. Måske skulle vi rejse en statue af ham uden for stadion. En statue af fedt mule? Hvis de fjerner statuen af mig, er jeg pludselig ikke alles held længere. Hvad siger du så her, Bumstak? Skal vi spille videre, til vi finder en vinder? Jamen, alle mine kaster er fuldstændig færdige. Lad os afgøre det med en god gammeldags homerun-konkurrence. Bare mig imod ham. Den første, der slår 7 homeruns, vinder. Med mit særlige bat er jeg fuldstændig klar. Jeg tager imod udfordringen. Okay, lad mig få 3 bolde. Så gerne. Her kommer et trippelkast. Høj, her sikrer jeg med en 3-0-føring. Husk nu, den første, der slår 7 homeruns, vinder. Klar, Mickey? Farvel! Han slog bolden i 3 stykker. Så står det pludselig 3-3. Hvad med at skyde lidt til måls? Let skud! Wow, sir! Woohoo! Så fedt, Mule! Ja! Så er det Per med bind for øjnene. Og farvel og tak. Fedt Mule er fuldstændig klar. Home run! Klar, Fedt Mule! Nu vil Per bruge sit golfsving. Og der er hole in one. Abandon! Det var 6 homeruns til Fedt Mule og 6 til Per. Det næste homerun løber med hele pivetøjet. Min statue bliver lige hvor den er. Det kalder jeg et tungt slag. Jep, det er uden tvivl et homerun. Her kommer den, folkens. Og det er ikke langt nok. Hvad? Ikke noget homerun. Fedt Mule har chancen for at vinde. Nu er det hele op til dig, Fedt Mule. Åh, det er barnemad. Vær venlig at række mig i mit bat. Nej! Mit super særlige bat er ødelagt. Så må den spætte også have nået at hakke i dit særlige bat. Jeg kan ikke vinde uden. Jeg må vel bare give op nu. Åh, det var synd, Stump. Jeg vil ikke have det godt med at vinde, hvis det er fordi, du trækker dig. Her, brug mit bat. Det er virkelig sødt, men det er ikke mit særlige bat. Og mit bat er det eneste, jeg kan ramme med. Jeg ved ikke, Fedt Mule. Har du nogensinde tænkt over, at det måske ikke var battet, der var noget særligt? Du er virkelig en god spiller, Fedt Mule. Måske tror du bare, at det er battet, men i virkeligheden kan du det hele selv. Battet betyder ingenting. Det er kun spilleren, der slår med det. Bare stil dig op og giv den så alt, hvad du har, makker. Ved du hvad? Jeg prøver. Klar, Fedt Mule! Klar, Mickey! Og den er væk! Abonnér for at finde flere videoer. Og bliv her på Disney Junior for at se dine yndlingsserier.